Hej og velkommen til en video, hvor jeg, Tricia, skal prøve en hel masse sæt tøj, og så vil Nina forklare noget om tøjet. Og så skal I så skrive ned i kommentaren, hvilket sæt der er pænest. Tricia vil stå model for det hele. Jeg har valgt 3 sæt til hende, og så har hun et sæt selv med. Jeg har faktisk valgt tøj til hende. Så skal jeg jo til, om hun kan lide det, og så kan han jo få inspiration af det. Det hele bliver optaget på mit værelse igen, og med min iPad. Her er det så Tricias tøj, som er med. Hun har en sort overtrøje på, med en top under. Den er hvid med en smiley på. Og et par shorts. Jeg kan lige komme tættere på, så man kan se dem. Med de her søde noget på. Og et par gemationer. Hun har ikke noget specielt make-up eller noget. Skar en lille smule. Ja, en lille smule skar. Det er til dem, der ikke bruger så meget make-up faktisk, som vil have lidt enkelt. Og ja, er du ved at sige, Tricia? Shortsene her, de er fra H&M sammen med den her. Ja. Hvor tror du fra? Den er fra Basic, tror jeg. Ja. Så man kan få en pieces. Ja. Hvilken mascara har du brugt? Jeg har brugt, nu skal jeg lige finde. Jeg har brugt en blanding af den her, og så den her lyseblå lilla. Jeg kan lige læse, hvad den hedder. Det er Maybelline The Falsies Volume. Og den anden, det er Volume Million. Volume Million. Det er så to. Og det kommer så til at se sådan ud. Kom her. Det er så. Hvad for en er du nederst? Det tror jeg faktisk, jeg gjorde med den her. Ja. Okay. Og så er det nummer 2 sæt tøj. Jeps. Og her er sæt nummer 2. Det er en trøje med ordet Enjoy. En hvid basistop fra Viomoda. Og et par Adidas bukser. Så det her har jeg valgt til Tricia, fordi at, jeg synes, det er rigtig flot til hende. Og farven pink er godt til hende. Og hun altid ønsker sig at gå i Adidas bukser. Hun har en normal mascara på, og en lille smule øjenskygge. Samme mascara som før. Og en lille lys øjenskygge. Adidas bukserne har jeg købt i en almindelig sportsbutik. Enjoy-trøjen er købt i Cool Kids Randers. Den er udgået for lang tid siden, så derfor synes jeg, den er mega retro. Under har hun en hvid gennemsigtig basistop fra Viomoda. Og ja, jeg vil sige, at man skal have en BH eller top under. Men Tricia, er der noget, du vil tilføje til sættet? Kan du lide det? Ja, altså jeg ved ikke lige om alle jeres bukser, de kan gå til tøjet, men ellers sådan, ja. Og det er så sæt 2. Tricia har en lyserød hoodie på. Adidas bukser og den hvide Viomoda top under. Så man kan altid tage den der af. Stadig mascara og lys øjenskygge. Meget naturligt. Og altså til det her vil jeg sætte håret op i en hestehale, men Tricias hår er ikke langt nok til sådan noget. Jo, det er sgu så. Men hun kan bare ikke lide at have hestehale. Så derfor kan du også gå med hængehår, hvor håret sidder foran. Prøv at tage hænden på, hvor håret stadig hænger foran, hvis du gør sådan her. Ja. Smykker, øreringen, nogle små nogle, helst ikke store, som Tricia er på. Armbånd, ja, hvorfor ikke? Og ja, strømper er det så, det vil sige sorte sokker. Undtagen det næste sæt. Og det kommer nu. Og det her er så sæt nummer 2. 3, 4. 3, er det 4? Jo, det er 4. Vi har en trøje. Kan du vise, hvad der står på den? Der står blandt Date. Og under har vi en armjakke. Som også så vi købte Cool Kids sammen med toppen. Bukserne. Grå højtaget. Lys bagpå. Og en let makeup. Jeg vil sige en stram hestehale, men Tricia havde hestehaler. Strømper, et par sorte eller et par farvede i army. Ellers nejlak vil jeg faktisk sige er rigtig flot til det her sæt. Lilla, sort eller brun. Guld kunne også godt gå. En halskæde kunne også rigtig flot til det her. Et lidt rå halskæde måske.
Og armbånd. Altså, jeg vil ikke sige armbånd, fordi du har den derovre. Jo. Jeg har heller ikke armbånd på. Nej. Ja. Det eneste, jeg vil sige her, er, de lår. Så bare fucking smeltet ud. Det elsker jeg bare på jægerbukser. Ja. Så, Tricia, hvad for et sæt kunne du bedst lide? Jeg kunne faktisk godt bedst lide den der med den der hvide top indenunder, og så den der... Enjoy-sættet? Ja. Det vil sige sæt 2? Ja. Så bare med nogle andre bukser på, Men, stem. Hvis vi har sagt forkert ved tallene,